godt her, hva'? Prøv at se den skive dernede, hva'? Det er sgu ikke nemt at være filmmand, hva'? Nej, det har ingen sagt. Ja. Nej. Det er også en mere skør opkast, man kan lave det sjov her. Ja, det er lige det. Ja, det var lige netop det der. Men lad os så prøve at stikke den ind lige bag skive der, Glenn. Ned mellem vejer der. Ja, prøv lige at... Så kan du få noget bedre tid til at... Så jeg får holde den ned, og så bare lige holde den ud.